Abort! Abort! Ja, Sky! Sky! Aborten! Ja, aborten! Ja, aborten! Det var godt! Aborten! Dækkie! Kom, Sky! Kom, Sky! Kom, Sky! Kom! Det var godt, Sky! Kom! Kom! Kom, Sky! Det var godt, Dækkie! Må jeg se den? Der kommer en flot op over Lundskov. Der er fire der. Jeg er lige der, hvor. Så ned på plads, Gabriel. Ned på plads. Just another day at the office. 46 nedlagte fugle. Var det ikke det? Jo. Og det er... Blandet på grågæs og kanadagæs. 27 bro, ikke? Jo. Eller hvad? Ja. I hvert fald alt i alt 46, 19, ikke? 19 kanadagæs. Skudt på sådan en mark som det her. Der har været roer på den. Vi har brugt på svaneopstilling. Med både kanadagæs og grågæs ude. Så det har fungeret fint. Ja. Jamen, man ligger jo sådan set og glider rundt i klud og plader her. Sådan er det jo. Ja. Det er... en mark, hvor der er noget roetop på der, og der er lidt roer, som ikke er blevet taget op. Og man kan se, hvordan gæssene, de har været hen og simpelthen gnave ned i roerne. Så de æder det her sukker, roer, og det er jo det rene brændstof for dem. Så derfor så er de meget tiltrukket af den her mark. Så det her det har sådan været, kan man sige, lidt af en hotspot. Så mange gæs har der ikke stået her, men til gengæld så har de stået lige her. Så vi tænkte, at her ligger vi i dag. Og som sagt, det gav de 46 nedlagte fugle. Så det var en dejlig, dejlig dag. Og vi havde herovre, der havde vi to små drenge, som lå hver især, eller begge to i en powerhunter. Og I kan se, at den ene af dem, han er faldet om. Han har været ude og hente døde gæs, og han er helt smurt ind i hovedet og det hele. Han er gået sukkerkold. Ja. Jeg siger, alle de der lysråder, de det, altså, vi skal ikke kunne se på dem, de er dumme, jo vel? Nej. Jamen, jeg mener, der er store jæren, det er. Hvordan kan du være lige en der er det jo? Vel, for helvede. I tre der. Det er jo spændende for sådan nogle børn at være med på sådan en tur. Ja, det er der. Du kan tydeligt se forskel på, hvad for nogen der har været. Ja. Det ligner sådan rigtig en lille bramgåse. Bramgåseben. Ja, dem var der mange af i dag. Det var nok dem, vi så flest af i bramgæs. Men det blev til 27 grå og 19 kanadetere. Så det var en god dag alt i alt. Jamen, det har været en rigtig god dag. Ja. Tak for en super jagt, alle sammen. Selv tak. Og de to små knægte, de fik lov til at hente nogle gæs i dag, så det var fint.